Fredag aften skal Vilbæks VM-drenge op i spansk. Christiansen, Boldsen, Jørgensen og Jensen. Sort på hvidt pillede danskerne kræften ud af Spanien under VM. Første seriøse test for Danmarks bronzevinder er reprisen i Farum Arena. Det er håndboldfredag på Danmarks håndboldkanal. Med studie, analyser og interviews. Se landskampen på TV2 fredag kl. 20. Hvor sikker er din elinstallation? Er dine stikkontakter for eksempel sikret mod små pilfinger? Det er de ikke, hvis de får før 1980. Tænk på din families tryghed. Den er kun et klik væk. På lk.dk finder du en elinstallatør, der kan tjekke sikkerheden i dit hjem inden for 2 uger. Laus Knudsen. Det er nemt at få nye kontakter. Turn it on again. Alt det bedste fra Genesis. Samlet på 2 CD'er til 1 CD's pris. Festligt og forrygende flashback fra hele deres karriere. Genesis, Turn It On Again. Ved du, hvad det her? Nej, men lad mig da lige se. Det er fastfood fra Kåbær. Fastfood brød fra Kåbær. Hurtig og lækker mad. Guess what? Ray doesn't live here anymore. Or here, or here, or here. Fordi med excellence fra L'Oréal Paris får du ikke bare en fyldig og glansfuld hårfarve, men også perfekt dækning af grå hår. Først forbereder og beskytter excellence serum hvert hårstrå. Så indhyldes hvert gråt hår i en cremet hårfarve. Dit hår bliver plejet. Tredobbelt beskyttelse. En farve, der holder længe. And not a gray in sight. We're so worth that. Excellence creme kun fra L'Oréal Paris. Med de nye bilafgifter tænker du sikkert, at en smart SUV slet ikke er til at komme i nærheden af. Men bare rolig. Fra kun 250.000 kan du få en 5-dørs Tucson City på hvide plader med 6 airbags, varme i forsæderne, fjernbetjent centrallås med alarm og masser af andet udstyr. Hyundai. Der er nogen, der kan. Goddag og velkommen til middagsnyhederne og sporten, men her først overskrifter. Politiet har fået 15 henvendelser om den lille dreng, der i går blev fundet død i Odense Å. Omkring 1000 ansatte inden for plejeområdet i Holstebro har nedlagt arbejdet. De er utilfredse med deres løn. Og så har SAS netop sagt, at flyselskabet vil til at sælge ud maj. Ja, indtjeningen skal nu i vejret hos SAS, der sælger fra i den helt store stil. Og sport. Kenneth Perez spiller efter alt at dømme for PSV Eindhoven næste sæson. Det siger hans agent til TV2 Sporten. Og vejret i Arnvig, det er blevet lidt køligere derude. Det er blevet lidt køligere. Det er en mere blandet vejrtype, som vi kan se både med sol og skyer. Så ligger der en hel del skyer ud over Nordsøen. De trækker ind over os i løbet af eftermiddagen, så det er nok kun den sydligste del, som får lidt sol tilbage. Og så bliver det altså lige op i underkanten i de 20 grader, i hvert fald store dele af Jylland. Det følgende dage ser det meget blandet ud, dog relativt pænt i morgen, men det ser ud som, det bliver en våd weekend.